Kan man kun foretage én rejse i sit liv? Eller vil man have den ultimative oplevelse af natur og dyr? Ja, så er det Østafrika, man skal vælge. Navne som Mount Kilimanjaro, Masai Mara, Serengeti og Ngorongoro sætter fantasien i gang. Tanken om at opleve vilde dyr i deres naturlige omgivelser, at levendegøre Karen Bliksens bøger, har blandt andre fået Thomas Urskov, hans dejlige familie og mig afsted på fotosafari til Østafrika med Team Benz. Vi vil have en oplevelse for livet. Ja, Thomas, så er vi kommet til Nairobi efter den første nat. Ja. Og nu skal vi sådan set afsted. Hvad er det første indtryk af hele turen? Jamen, det første indtryk, det er venlighed. Ja. Altså, jeg har aldrig været i en paskontrol, hvor der er blevet sagt velkommen så mange gange. Så man føler sig velkommen. Skal vi tage ud? Fra 20'erne. Sådan du. Lad os komme på savannen. Wow.